Ja, mine damer og herrer, velkommen her tilbage til nyhederne sådan cirka. Nu er det blevet tid til at kigge på det danske vejr, fordi foråret er jo over os, men det betyder altså også, at naturen har kørt den helt store pollenkanon i stilling. Men hvad kommer det til at betyde for de danske allergikere? Det kan vi få svar på fra vores faste meteorolog her på programmet, mine damer og herrer. Vi skal møde Per Reumert. Per. Er du... Ja. Jamen, så kom med det. Så kom med det, Jacob. Kom med det dårlige overlæg, som samtidig også er et eller andet fæsent ordspil på pollen. Kom med det. Ja, Per, det er jo det, man skal jo, når man er nyhedsvært og lægger over til vejret, så vi kan lige så godt komme i gang med det. Kan vi sætte næsen op efter et mildt forår, Per Reumert? Jamen, der var den. Ja, det er flot. Det er flot. Jamen, atju, hej, hvor det går, fordi en sygdomsordspil var det lige før publikum, de fik feber. Per, jeg tror bare, at vi vil gerne vide lidt om, hvordan ugens pollental ser ud, og om der er mange pollen i luften i øjeblikket. Hvorfor er det, at du stiller sådan nogle åndssvage spørgsmål? Bare, Per, er der egentlig mange pollen, Per? Per, kan du ikke tegne en form for graf, der viser, om der er mange pollen, hva, Per? Prøv at kigge på mig. Det ligner, at der er et træ, der har spærmet mig i øjnene. Per. Du er der fucking mange pollen. Men kan vi ikke bare få det eksakte pollental? Og hvorfor? Det er eksakt. Hvorfor vil du vide? Hvad vil du bruge det til? Lad os sige, jeg leger, at der er 500 milliarder birkepollen i luften. Hvad vil du gøre? Undvige dem? Ja. Vil du gå ned i Netto? Nej, der var en. Nej, der var en mere. Væk fra den. Lige ud på den der birkepollen. Per. Jamen... Kan du ikke bare fortælle os pollentallet? Det ser ud som om, at naturen er lidt hård ved dig i øjeblikket. Fortæl os pollentallet. Ja, Gud er den fucking hård ved mig. Din kæmpe idiot. Du ser lidt sløj ud derovre. Ja, Gud ser jeg sløj ud, fordi det er åbenbart ikke grund nok, at jeg kan blive hjemme, fordi at naturen prøver at voldtage mit ansigt. Jamen, det kunne jo godt være, Per, at man måske kunne bruge den her information til med pollen, om man måske skulle blive indenfor. Prøv at høre. Luften indenfor? Det er det samme som luften udenfor. Du bor ikke i en eller anden separat Wilson-boble, hvor der kun er Wilson-luft serveret på Wilson-sølvfadet. Ja. Jeg tror godt, at du må godt gå hjem og lægge dig under dynen. Du ser ikke så godt ud derovre, faktisk. Men kan vi ikke bare få det pollental, Per? Jo, kan vi få pollental? Nu skal du få et fucking pollental. Nu skal du have nogle tal. Nej. Vil du have nogle tal? Ja. Fuck jer, danske astronauter. Vil du gerne have nogle tal? Ja. Vil du det? Her er noget med tal, du kan tælle, som har med pollen at gøre. Så er det fucking tal. Ja. Ja. Jeg tror, at vil man vide det eksakte pollental, så er det måske en god idé at klikke ind på vejret.tv2.dk. Ja, eller gå ind på nogen til en del go screw yourself.asshole. Per Reumert, mine damer og herrer. Tusind tak. Det var vejret. Det var nyhederne sådan cirka tilbage til banen.